Annemie, tillykke med prisen, og endnu en gang tusind tak, fordi du er her. Jeg skal høre din holdning til Dialogforum som forening, og det arbejde, de har med dialog i det hele taget. Jamen, først og fremmest er det jo mig, der siger tak for prisen. Jeg er meget rørt og meget beæret over, at jeg dels får prisen af lige netop Dialogforum, som jeg respekterer så utrolig højt, men også at jeg har fået lov til at få prisen blandt alle de mange andre prominente, stærke prismodtagere, som gør en kæmpe forskel for dialogen på hver deres måde. Så jeg er meget beæret. Tusind tak. I forhold til, hvad jeg synes om Dialogforum, så tror jeg slet ikke, vi har tid nok til at fortælle alle de gode ting, jeg kunne sige om Dialogforum. Men det er en af de vigtigste organisationer, vi har i København og i Danmark. De yder et helt exceptionelt bidrag til fredelig sameksistens, samhørighed, sammenhængskraft og demokratiets udvikling i byen. Og uden Dialogforum og organisationer som Dialogforum og alle de mange aktive medlemmer, der er i Dialogforum, heriblandt de fantastiske unge kvinder, som jeg har især haft fornøjelsen af, der kunne vi ikke skabe den sammenhængskraft og den inklusion og gode, positive mangfoldighed, som vi arbejder for i Københavns Kommune. Det lyder rigtig godt, Annemie. Kan jeg lige spørge dig, jeg har kun det sidste spørgsmål, det er, hvad vil du sige til vores fremtidige arbejde sammen med Dialogforum og Annemie Allerslev? Undskyld. Hvad har du at sige til vores fremtidige arbejde, altså med Dialogforum? Hvad har du af planer? Jamen, jeg håber, vi får et endnu stærkere samarbejde, hvis man kan få det, fordi jeg oplever faktisk, at Dialogforum er en af mine allerstærke samarbejdspartnere. Og så håber jeg, at I vil blive ved med at være lige så progressive og modige og visionære, som I har været de 11 år, I har eksisteret. Det at give en dialogpris til PET, det er meget unikt og meget modigt og viser en helt særlig forståelse for, hvad det er for en samarbejde, hvad det er for en sammenhængskraft, vi er nødt til at skabe på tværs. Og så er der jo bare ikke andet at sige, end at hvis I bare gør det halvt så godt, som det I har gjort i de 11 år, I har været, så er jeg mere end tilfreds. Men jeg tror på, at I kan nå endnu længere. Jeg tror på, at dette engagement og de mange ressourcer, der er, de kan føre det til nogle steder, som vi faktisk i dag måske slet ikke havde set mulige, fordi I er simpelthen bare så gode. Og det vil jeg bare sige tak for.